Forsøger du at smire mig? Forsøger du at smire mig? Formanden smirer sig meget. Formanden smirer sig meget. Formanden slørede over problemet på mødet. Formanden slørede over problemet på mødet. Hans tale var sløret og næppe forståelig. Hans tale var sløret og næppe forståelig. Vores indkvartering er næppe tilstrækkelig. Vores indkvartering er næppe tilstrækkelig. Kan planter få tilstrækkelig næring fra så dårlig jord? Kan planter få tilstrækkelig næring fra så dårlig jord? Fosteret får næring via moderens blodforsyning. Fosteret får næring via moderens blodforsyning. En rutinemæssig scanning afslørede anormaliteter i fosteret. En rutinemæssig scanning afslørede anormaliteter i fosteret. Anormaliteter i cellerne kan ses ganske tydeligt under et mikroskop. Anormaliteter i cellerne kan ses ganske tydeligt under et mikroskop. Jeg kunne huske det ganske tydeligt. Jeg kunne huske det ganske tydeligt.